Hej Tutti! Fantastisk, at du kommer og besøger os. Prøv at se, vi har taget alle de her flotte instrumenter med, så du kunne se dem. Har du set de store, flotte trommer, Nikolaj han har der? Om det er en gryde? Ja, det ligner lidt en gryde, men det er faktisk trommer. Det hedder pauker. Ved du, kom herom, så skal du prøve. Jeg har nogle køller til dig. Får du en i den her hånd, og en til den anden hånd. Så kom herind i midten. Ej, var du god. Men ved du hvad, det er faktisk ikke nogle helt almindelige trommer. De kan spille melodier. Og jeg kan faktisk en melodi, men så skal jeg bruge dem alle sammen. Så ved du hvad, prøv lige at stille dig derover, så skal du prøve at høre. Hvad det er for et instrument? Det her er et af vores rigtige melodiinstrumenter, og det hedder en xylofon. Skal jeg spille melodien igen? Kender du melodien? Godt, så prøv lige en gang til. Og det er jo selvfølgelig melodien fra Gurli Gris. Og Gurli Gris, hun elsker at hoppe i vandpytter. Så nu skal vi faktisk prøve at lave noget med regn. Og nu, Tutti, nu bliver der lavet noget tordenvejr på stortrummen. Derefter så bliver der lavet noget lyn. Så laver jeg noget regn. Og til sidst, så skal du lave noget solskin. Og så lyder det sådan her.